Endnu en gang så skal vi have sendt Sara Holm ind på banen. Volvo 800. Og det er Sara, hun skal ud over, hvis hun holder op på en førsteplads. Det er altså en måling, der hedder 85,7 meter. 85,7 meter. Hun skal over for at være på en foreløbig førsteplads. Sådan så, kan du bare Christian med op på vejen, og så vende med ham, og så komme med igen lige om lidt. Mine damer.